Nikolaj Stokholm. Inden jeg går i gang med showet, så skal jeg lige høre, er der nogle spørgsmål? Så er det kraftedme nu. Nå. Jeg vil gerne snakke om, at jeg jo er begyndt at frekventere de offentlige transportmidler, i og med, at jeg ikke har noget kørekort. Det er blevet taget. Ja. Vi var også uenige om, hvorvidt det skulle tages eller ej. Det var vi da, og jeg mente jo, at den børnehave stod i min blindvinkel. Men sådan er vi så forskellige alle sammen. Så derfor så er jeg nødt til at frekventere det offentlige og køre med bus. Nej, jeg kan faktisk godt lide stadig at køre bil. Jeg har jo lært det, så hvorfor ikke bruge det til noget? Så jeg kan godt lide, at folk med ude kører, så siger de, hold kæft, du kører dårligt, Nikolaj. Hvor du taget dit kørekort? Ved I, hvad jeg siger til dem? Så siger jeg sgu, det er ikke mig, der har taget det, er politiet. Er det ikke utroligt, at jeg lever af det her? Her forleden dag blev jeg standset af politiet, så sagde de, må vi have lov til at se dit kørekort? Så sagde jeg, det må jeg sgu gerne. I skal tilbage til stationen, det er jer, der har det. Nå ja, så derfor så er jeg nødt til at køre med bus. Og jeg sidder inde i, faktisk i forgårs, der sidder jeg inde i bussen 5A på vej til Husum, eller som buschaufføren vælger at udtale det. Og ja. Ja, man fristes jo til at sige, at han er dårligt integreret. Jeg skal også passe på, hvad jeg siger, fordi jeg ligner en nazist, det ved jeg godt. Men det er hurtigt kommet til at træde folk over. Over de bare fødder. Men jeg er forfærdeligt menneske. Nå, nej. Ja, nå. Jeg sidder i 5A på vej til puff. Og der sidder to unge drenge bag mig. De er en 13-14 år. Jeg vil kendetegne dem som gangsters. Take one to no one. Og de er et par glade gutter, og de sidder og har en brav samtale, og jeg kan ikke lade være med at sidde og lytte til dem. Og den ene, de er kun 13-14 år, den ene siger noget af det vildeste, jeg nogensinde har hørt et andet menneske sige. Han siger nemlig til sin ven, han siger, at han skulle fandme aldrig en bøsseven, fordi man vidste ikke, hvornår de bollede en. Du kunne ikke tage mig selv i at lade være med at sidde og tænke, jo. Jeg tror faktisk ikke, du er i tvivl. Jeg tror aldrig, man kommer til at stå i situationen og sige, undskyld, mig lige spørge dig noget. Det kan også være mit krøllede hoved. Men har du lige stukket din pik i min røv? Nej, så bare på beløbet. Er der nogen spørgsmål? Jeg kan godt mærke på the ladies, damerne til stede i aften, at I sidder og tænker, jamen Nikolaj, er du eller er du ikke begyndt i fitnesscenter? Og jo, jeg er begyndt i fitness world. En verden af fitness, det skal jeg kraftedme love for. Det var en kineser, der sad i indgangen. Jeg kommer ind, han sidder og spiser kung fu. Jeg tænker, cliché. Jeg prøver at snakke hans sprog. Jeg siger, wax on, wax off. Han bliver rasende og siger 250 kroner, så går ind. Inde i Fitness World, der står der, der er en masse spejle, og så står der to kæmpe store mænd med tatoveringer op i halsen, solariebrun, trænet, sådan nogle som kvinder og kan lide, har jeg haft held i kærlighed. Og så står de her to kæmpe store mænd foran spejlet og står og træner. Og det var en helt ny verden for mig, fordi de står og stønner. Det havde jeg godt nok i min vildeste fantasi forestillet mig, at man gjorde at nogen som helst sted i den her verden. Og de står sådan, Der står en mand lige ved siden af ham, lige så stor og tatoveret, og står og siger, Ah.
Ja, det er også på Nørrebro, så der var mange aber. Det er godt. Tænk så, at I kan få jer selv til at sidde og klappe og grine af den vittighed. I kunne lige så godt have rejst jer op og hejlet alle sammen, I forpulede mennesker. Nå, vi må have det her show tilbage på sporet. Derfor så bryder jeg mig ikke særlig meget om at være i den her verden, uden at føle mig lidt sjov, og også for min egen bekostning. Så derfor, jeg kommer ind, jeg ser de to kæmpe store fyre, der står og træner for hinanden foran spejlet. Og så kommer jeg ind, jeg har ryggen til dem. Jeg har morgenkåb på, hvis de giver et godt billede. Det er min søsters, den går mig hertil. Jeg slicer ind imellem dem. Og når jeg kan mærke, at jeg har deres opmærksomhed, så begynder jeg bare stille og roligt at stå og bygge op. Så vender jeg mig om imod dem, så de kan se mig i deres spejling, sådan... Na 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 na, na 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 na, puff, puff. Kigger på den ene og siger, ikke dig. Kigger på den anden og siger, heller ikke dig. Kigger på mig selv ind i spejlet og siger, men dig. Kom nærmere. Ja. Så blev vi enige om, at jeg skulle have nye briller. Tusind tak. Det var en stor fornøjelse. Tusind. Rigtig godt nytår.